Jeg vil gerne lave mit 4S-trick. Og som alle andre tryllekunstnere, der laver et 4S-trick, der skal jeg bruge 4S'er. Jeg skal bruge et ruder-S. Jeg skal bruge et spar-S. Jeg skal bruge et hjerte-S og et klø. Nå, jokeren plejer at kunne gælde for hvad som helst. Skal ikke bare kalde den for klø-S? Nej, det var ikke smart. Der blinkede du med øjnene. Og lige da du blinkede med øjnene, så kom vi til at vende kort om. Og det kort, som jeg fik vendt om, det var spar-S. Og ja, der blinkede du med øjnene igen. Det skulle du nok ikke have gjort, fordi lige i det øjeblik, du blinkede, så vendte jeg spar-S om, og et nyt kort vendte om. Den her gang var det ruder-S. Nu skal vi prøve at se. Ja, der skete det igen. Du blinkede igen, og så vendte jeg ruder-S om, og et nyt kort har vendt sig om. Og den her gang, der var det hjerte-S. Nu mangler vi at få jokeren til at vende sig om. Den har lige standet som mig om morgenen. Det er svært at komme i gang, men hvis man får et spark bagi, så er det klart værd, at man kommer i gang. Og se, så har jokeren også vendt sig om. Men se, ikke nok, man har vendt sig om. Den har faktisk også forvandlet sig til klør S. Og nu kommer et meget intelligent spørgsmål. Hvilken farve har den blå bagside? Vi kan prøve at kigge en gang. For dem, der har fulgt godt med i tricket, de vil vide, at alle fire bagsider har skiftet farve.